Hey folkens. Jeg er en ny på YouTube, der vil til at lave videoer. Jeg er 13 år. Ja, jeg ved ikke lige hvad jeg skal sige. Ja, det er Farming Simulator til jer, der ikke lige kender det. Og det regner jeg med at vi starte en let's play med. Så vil der også komme noget ikke Minecraft Ticket, tror jeg. Men det, jeg ved ikke, noget jeg kan prøve at se til. Det kommer også an på hvad I synes. Og ja, jeg er som sagt ny. Og håber at I kan lide mine videoer. Ja, der ser dem. Så og endelig kommenter. Jeg vil prøve at få læst og svare så mange af dem som muligt. Jeg kan ikke love noget, men jeg vil prøve. Og ja, jeg siger meget ja, det var vist egentlig det. Jeg tror jeg prøver at lave det her som noget første afsnit agtigt, jeg ved ikke. Altså der er det lige et map jeg har kørt der leget lidt i. Eller ikke leget, men nyt lidt med pengene, som I måske kan se. Jeg snottede det, derfor jeg gør sådan her meget. Så ja. Men jeg håber I, det har jeg sagt, men jeg mener at jeg håber I kan lide mine videoer. Og jeg vil blive ved med at lave jeg ved ikke om jeg har sagt det, at jeg er 13 år. Jeg bor på en lille gård i en lille by i Nordvestjylland, tror jeg man kalder. Så ja, jeg ved ikke, altså det bliver rigtig meget sådan gameplay. Nej, let's play hedder det. Og det bliver rigtig meget Farming Simulator. Måske lidt Need for Speed World og Need for Speed Carbon på et tidspunkt, det ved jeg ikke. Det kan vi se til, eller jeg se til. Men skriv endelig, hvis der er noget I synes. Og jeg kan godt sige, at det bliver ikke Minecraft. Det kan godt blive Ticket. Og Minecraft er simpelthen overspillet. Så plus jeg er så ringe til det. Nu skal jeg lige prøve at køre ordentligt. Og ja, det er vist det. Så ned videoen. Det er ja, sådan. Jeg ved ikke, jeg tror det bliver revet. Lige køre over det med en rive. Men det er godt nok ikke skovlagt særlig godt. Det så vil jeg lige snitte det bagefter og så se om krampe. Krampe. Og det er på, når jeg sidder med mine ben på en eller anden mærkelig måde, så får jeg krampe i dem. Så man kender I ikke også godt det, at man får krampe i sit ben, fordi den sidder underligt. Så ja. Og jeg ved ikke, altså I kan da prøve at skrive, hvis sådan I gerne vil have nogle videoer bare uden jeg snakker, kun med videoer og så spillers lyde. Jeg tror ikke rigtig putte noget musik ind i, jeg har ikke rigtig fået tilladelse fra nogen endnu. Så men alligevel, så jeg vil håbe at det bliver til noget. Og så skriv hvis I gerne vil have lyd på spillet samtidig med at jeg snakker, så kan vi sagtens klare det. Eller så kan jeg sagtens klare det.
Jeg vil lige sige, at der bliver ikke så meget multiplayer før lige i starten. Fordi at ham jeg spiller sammen med, hans net det er dårligt. Så det lagger helt vildt for mig, og det tror jeg der er irriterende at kigge på. Det synes jeg i hvert fald selv, det er at kigge på folk der lagger. Så det må vi se til os. Og selvfølgelig og kommentere endelig en masse. Jeg vil gerne have feedback. Så det vil være rigtig dejligt, hvis I kommenterer og like og subscribe og så videre. Men det bestemmer I selvfølgelig selv. Og kun hvis I kan lide videoen. Eller bare har lyst til at se mere til mig. Så. Og jeg ved godt, det er K-marken, jeg er ved at køre ind på nu. Kunne jeg ikke her. Kunne jeg herop. Men jeg har ingen kør, så jeg tænker, den kan jeg lige så godt bruge til normal mark. Så, og det derinde, jeg ved godt lige at sige, at jeg ikke har nogen kør, men det er kødkvæg, og dem har man bare. Dem skal man bare give mad. Så de går ikke på nogen mark. Malkekvægene, dem kan jeg ikke bare gøre sådan her med. Det går galt. Duk. Nu kan jeg vist. Ja, det gik. Så nu vil jeg skårlægge den mark her. Jeg tror ikke det er fedt. Men det skal alligevel rives, så kan jeg lige så godt lige gøre sådan her. Så jeg ved godt, jeg kører helt lidt til hegnet, men det er irriterende at sidde fast i det. Og grund til at måske nogle gange lige bliver en anelse lavere, det er fordi at jeg bruger ikke headset, jeg har en mikrofon der står på bordet. Og hvis jeg så lige drejer hovedet lidt eller et eller andet, så ja. Men det vil jeg prøve at lade være med så meget som muligt. Og ja. Selvom den ikke skårlægger noget, den er helt ud til højre, så kommer alligevel græs ud af den. Retarderet. Jeg tror faktisk at jeg kan få til at lægge det endnu mere lige. Skal du prøve det? Ja. Den var det til med det. Den gør det ved den begge. Det er egentlig også irriterende, hvis man skulle rende over til den begge. Prøv at se, nu tager vi helt fuld. Skal man også gøre det ved den forrest? Kunne jeg? Det var bare fordi jeg kom så langt væk. Det kommer der vist også til at gå galt. Det er allerede ved at gå galt. Det så I ikke. Det bestemte jeg lige ikke så. Kan jeg klipper det ud. Nej. Så. Men jeg har af spil, der har jeg det her. Så har jeg Farming Simulator 2011, så har jeg Euro Truck 2 og 1, hvis jeg stadig har det installeret. Så har jeg Need for Speed World og Need for Speed Carbon. Og så har jeg selvfølgelig Counter Strike og TF2 og så videre. Men så prøv at kommentere, hvad for nogle spil I gerne vil have. Så
Det var da i hvert fald helt ekstremt ringe til. Og så, nu ser jeg nok lige videoen igennem, inden jeg lægger den op, men ellers så skriv, hvis jeg kommer til at puste meget i mikrofonen. Tror jeg godt, jeg kan være slemt til. Så. Det går da hurtigt, det her. Sådan. Jeg er allerede ved anden omgang. Og det var vist lidt fejl at skovlægge det deroppe, men det kan man altid sige bagefter. Det er lidt sent nu. Og jeg ved godt, jeg mangler en plet deroppe, men det gider jeg simpelthen ikke køre på at tage. Jeg ved ikke lige, hvor lang den video her bliver, men i hvert fald velkommen til min kanal. Og ja, det er sådan det. Så skal vi se, om vi lige kan få den her markskår lagt færdig. Så det kan være, at jeg lige starter en ny video, og så kan jeg lægge op. Så nu håber jeg med, at jeg har fået det der slået fra, så Fraps ikke deler den op i flere, som der fra hver 4 gigabyte eller hvad det er, at den så klipper i videoen, og så skal jeg smide det sammen. Og det lægger det godt nok helt ekstremt lige nu. Ej, det er da helt vildt. Bum bum bum. Shit. Og jeg tror lige, jeg prøver at se, om jeg ikke kan få min FPS lidt op igen. Fordi det var da helt ekstremt. Ellers, ved I hvad? Jeg siger farvel, og håber I kan lide min video. Hej, og like, subscribe og comment. Hej.